Hej og velkommen til Borgmestergården, den her fuldstændig fantastisk smukke renæssancebygning, bygget i 1601, den store købmand Mads Lerche. Det jeg godt kunne tænke mig at fortælle om, det er om øllets historie her i Danmark. Så jeg synes lige, vi skal gå ind i bygningen. Øl, det er en af de ældste drikkevarer, vi kender i verdenshistorien. Og her i Danmark har det haft en kæmpe betydning for overlevelsen. Når vi tænker øl, så tænker vi i dag Carlsberg, Albani, Tuborg, Heineken. Men det er en relativt ny øltype, den her stærke pilsnertype. Største delen af øllets historie, der har øl været flydende brød. Det har været en overlevelsesmetode. En måde, man kunne få næring. I middelalderen her i Danmark, der drak man rigtig meget øl. Ikke som en tørstslukker, men som næring. Man vurderer, at man fik mellem 3-6 liter øl om dagen. Og det lyder jo rigtig meget, men det var ikke stærk øl. Den stærke øl i Danmark, den kom fra Tyskland. Og der kan vi læse i kilderne, at nogle gange så er der en bonde, der får lov til at smage den her tyske øl. Og han bliver helt sindssyg. Han begynder at gø som en hund og stikke folk ned med knive. De var slet ikke vant til den stærke øl. Over på Nyborg Slot, der ved vi, at Christian den 3. Han skriver ved lov, at der altid skal være til, hvad der svarer til 32.000 liter øl i slottets kælder. Det jeg har her, det er et ølkrus, som de så ud i renæssancen i 1700-tallet. Sådan en her vil være stående på et bord. Og der vil altid være fyldt øl op i den. Og så kunne, når man gik forbi, så kunne man lige tage en slurk for at blive mættet. Man drak vand i middelalderen og i renæssancen. Det er en myte, at man kun drak øl. Men øllet, det var simpelthen, det var næringen. Heroppe, der kan man se en madpakke, som det så ud for bønderne, helt op i 1800-tallet. Heri var der simpelthen også bare øl, som man kunne drikke, imens man var på marken. Borgmestergården, eller Mads Lerches gård, den har også en stor ølhistorie. For nede i kælderen på den her gård, der blev der i 1850'erne startet et lille bryggeri, der hed Karlsminde. Karlsminde bryggeriet, det voksede og voksede og blev et af de helt store bryggerier, både på Fyn, men også i Danmark. Og det var faktisk dem, der opfandt den danske julebryg. Men i 90'erne, der blev 1990'erne, der blev Carlsminde bryggeriet opkøbt af Albani, og det lukkede relativt hurtigt bagefter. Men Fyn har simpelthen en meget stærk ølkultur, og der er masser af bryggerier, som man kan tage ud og smage, eller købe i supermarkederne. Ørbæk, Græsvindinge, Munkebo, masser af små ølproducenter, som vi kun kan anbefale, at man tager del i kulturhistorien ved at smage på.